velkommen til den her video. Den her video er en vlog. Ja. Og de sidder på. Akavet. Ja. Frederik Munk er vores kameramand. Og jeg er også YouTuber. Tjek hans kanal ud. Og ham der. Og Oscar. MC Gamerboy 1, 2, 3. Og så sidder der en hel masse andre folk. Ja. Ja. Og vi er på den blå planet. Tak. Vi skal på den blå planet nu. Tag der billeder og videoer ind. Så vi går bare i gang nu, Kav. Lav den her med os, alle sammen. Alle sammen lav den her med os. Rull. Au. Rull. 3, 2, 1. Skal du lige tage? Hey, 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 hey. Should've known better. Now I miss you like so hard. Hej alle sammen. Nu er vi tilbage fra den blå planet. Det er derfor, der er sad her. Vi på skolen. Ja, Det er derfor, der er sådan nogle billeder af dumme. er den blå planet. Og så er vores kameramænd er sådan, Hænger derom. Så har vi 2 andre veninder derhjemme. ja, som vi ikke lige gider at filme på, fordi sådan lidt... De er sådan lidt irriterende. Nej, det er fordi, at vi har taget den her video mange gange, så Ja. vi er nødt til at spille på tiden. Okay, og vi har ikke filmet særlig mange, vi har filmet nogle små klip af nogle eller bæver eller noget. Men vi kunne ikke filme ind til undervisning, det var men det var god undervisning, ikke også? Det var god, fordi vi lærte om fisk, om Ja. blomster, Og om mund. Om munde. Sådan nogle. om sno. Og Så vi på fisk og sådan noget. Men vi har taget nogle billeder, som Og så vi har har set inden. Og så har jeg rørt en orm. Nej, en ål. Jeg er ulækker. Det ligner hinanden, orme og åle. Nå, men det var sådan, at vi havde den her video. Håber rigtig meget, at I kunne lide den, og husk at følge med på vores YouTube-kanal. Altså følge med i videoerne, der kommer. Husk at like, abonnere og kommentere, om den er god. Og husk at skrive videoforslag, fordi vi er helt døde. Det har vi sagt i de andre. Ja, men vi er stadig døde. Ja, videoer. Men tusind tak, fordi I kiggede med.